Jamen, jeg siger jo, det er udmærket. Ja, der er Torbjørn dog. Jeg kan godt lide, at jeg bare kan smadre det helt selv. Så er det lige meget. Og så tager jeg lige ham der Hanzo bagefter. Hvis metoden ikke kunne dræbe noget, den dræbte ikke en eneste ting.